plader. De plader, der strækker sig hele vejen ned langs ryggen på ham. Hvad tror du, de er der for? Forsvar? Ja, det er lidt mærkeligt sted at være panser, synes du ikke? Men det er bestemt en mulighed. Noget han bruger for at kunne skræmme. Set forfra er han høj og slank, men set fra siden er han et bjerg af en dinosaurus.